Hej YouTube, velkommen tilbage. Vi er i gang med noget skæmmer. Det går egentlig ikke specielt godt. Det var sådan set også bare lige for sjovt, at vi ville gøre det her lidt. Bare at filme. Det går måske ikke som vi havde forventet, at vi faktisk skæmmer af det. Det her, det er bare sådan lidt. Det er ikke sikkert, at vi rigtig får noget af det. Vi prøver bare. Så ja, det går egentlig meget godt. Ja. Så vi vil ellers bare blive ved med at scanne lidt, eller i hvert fald prøve, indtil at vi laver en video, hvor vi faktisk uanset hvad scammer en. Så ja, så det er skide godt. Ja, så Annemann, I kan se, han er faktisk i fuld sving lige nu med at prøve. Jeg står selvfølgelig lige og fortæller introen, og nej, hvor er der mange, der joiner lige nu. Vi får en grow token nærmest, altså. Så det var fordi, at hun ville lige have, at jeg skulle holde hendes ting. Så Mogul. Hvad helvede er en mogul? jeg så det godt. Jeg ved godt, hvad det betyder, men jeg har sagt. Mogul, tror jeg faktisk, der står. Genuine Mangalas. Nå, men så begynder jeg at skrive mine der. Og så er P. Pulljoy. Ah! Ja, men undskyld, vi er fedt stille. Jeg synes bare, den her scam går ikke så godt. Så ja, det er egentlig ikke så fedt, den her. Men altså selvfølgelig, vi laver nogen her lidt senere i dag, hvor vi faktisk scammer nogen. Det er bare lige nu der